Hennes patchwork har fået denne flotte metaleske hjem, og i æsken er der masser af knapnåle med perlemors øje og nogle gode lange nogen. En rigtig flot æsk lige at have ved symaskinen eller have med næste gang du skal på kursus. Og ja, kan selvfølgelig købes hos Hennes Patchwork.